Hej og velkommen til Buertosse.dk's videoserie. Mit navn er Paul, og vi sidder på Cake Poker på en sit and go med bare ind på $5. Vi har kørt cirka 10 hænder her i den her session, og der er allerede to ude, som man kan se her. Igen, formålet med, med videoen her er at vise, hvordan man kommer i pengene på Cake Poker, som jo er et nyt site, forholdsvis nyt site, som jeg ikke har spillet ret meget på, men så har vi jo heldigvis Hold'em Indicatoren her til at vise os, hvordan der bliver spillet. $5 buy-in er lidt mere tight end $1 buy-in. Kan man også se på statistikken her. For de første 10 hænder her, der er sådan set kun en, der er loose, men han skal gengæld meget loose. Resten her er tighte spillere. Og vi ser, vi har en her, der hedder Rise Above, som vi har en markering på her fra en tidligere session på $1 buy in, sit and go. Som jeg har sat ind her via noterne. Så kan man se her, sit and go, $1. Race her uden for position. Og Sammy, som er lidt aktiv, kan man se, i forhold til alle de andre i hvert fald. Men noterne her, god idé lige at notere ned, hvad man får information om spillerne, så man kan bruge det på et senere tidspunkt. Kongen, dame suited, selvfølgelig en god hånd. Vi skal ikke have lov til at se gratis flop her. Hvis de vil være med, så koster det. Og han er selvfølgelig med, vores ven her, Steals. Meget, meget loose spiller. Og tak for det. Vi ramte godt jo her med to klør og draw til not flushen. Men ellers, igen, formålet er at vise, hvordan man kommer i pengene. Jeg skal lige have lukket for vinduet, kan jeg høre lige et øjeblik. Sådan der. Det beklager jeg lige. Den er steals. Det er selvfølgelig værd at lægge mærke til. Han gør meget opmærksom på sig selv i hvert fald med hans meget løse og aggressive spillestil. Altid farlig at spille mod sådan nogle typer her. Lad os se, med så mange tighte spillere her, så kan det godt betale sig at løsne lidt op og spille lidt flere hænder. Og se nogle flere flops. Så her vil jeg ikke spille ultra tight, men prøve at stjæle nogle flere blinds og spille lidt mere aggressivt. Vi må se, hvordan det udvikler sig. Jeg har lige startet, vi har kun spillet 14-15 hænder. Men hvis muligheden byder sig, og vi har position og en ok hånd, så bliver vi nok nødt til at lave nogle moves. Jeg kan se, der er to, der slet ikke har spillet en hånd endnu.
Pound Sand og The Steels. Sami er den mest loose, de tøjte spillere. Det ser værre, sidder han til venstre for os. Vi må se, om vi kan bruge det til noget. Bunden 6, som vi foldede før, rammer trips, men der var også en straight eller to. Igen med steals. Og så er den min race her fra Marto. Det er jo nemt at kalde sådan en min race. Måske han er derude på netop det. Og så call for steals. The steal heroppe. Og det er også et call fra de der to meget tegne spillere. Og en race over fra The Steels. Interessant hånd. Så jeg ved, hvem der sidder med kongen. Og min bed der. Igen fra The Steels. Og så et halv pot. Og han sidder med 10 høj. Og rammer som ind sin straight flush. Nice. Det er ikke hver dag, man ser den hånd. En ud af en million. Lad os prøve at se, hvad den anden sad med. Marto, den er. Marto sidder med damen. Og laver et min race med to damer. Det er farligt. Det er farligt. Og det kunne man også se, han tabte jo til en hånd, som burde være foldet. Så må vi lige lave en lille note her. Steals skal vi også godt smide på. Fuldstændig crazy. Farlige spillere. Det er ikke til at vide, hvad de sidder med, når de spiller den stil der. Kongebunken suited som big blinds, og Sami er med ude for position, og så kommer der et min race her. Lad os se, hvad Marto kan finde på. En caller. Jeg bliver nødt til at call den og se, om vi kan ramme noget på floppet. Kunne vi som ind. Og se hvad der sker, en 4 i potten. Og en mint. Nej. Hvad er han tilbage? 500? Jeg tager hans sidste chips. Ja, han gik jo efter flushen, men den ramte han heldigvis ikke.